Nej, det er mere hende næsten lige kommet til at slange i stedet. Det er slange ikke. Hvad det sker. Fuck, hvor langt ud. Mr. Snake, den er levende. Bid den så, bid den. Så døde den. Hold da kæft, mand. Satan, det gik stærkt. Ja. Så døde den. Nå. Ej, den er stadigvæk i live. Der kommer også blod ud af den. Han klemmer bare så hårdt nu, så det er helt vildt. Ej, han er helt rød i hovedet. Musen, den havde jo ikke en chance. For helvede, det gik hurtigt, mand. Hvordan fanden gør han det? Han går op sådan her. Ej, lad os nu stille. Den er ved at blive kvalt. Vi skal lade ham spise. Lad mig røve stolen. Han ved ud. Det gik stærkt. Så døde han. Det vidste han godt, det var mad. Ja. Så skal han altså leve en mus. Det gik hurtigt. Det er jo med maven. Han er død. Ja, han er død nu. Han har også åben mund allerede. Hans øjne, de var på bussen. Ej, sygt. Ja. Jamen, det gør de også, når de kommer i musefælden. Gør de? Ja, så springer øjnene faktisk ud. Er det godt? Fordi der er så meget tryk på. Ja. Springer øjnene ud? Jamen, du skulle tænke på, at han er fyldt op med vand indeni, ligesom mennesker. Det er godt. Og det samme med, det gik stærkt. Ja. Ikke røve stolene. Nej, hun sidder og rejser og spiser. Du skal lige slappe lidt af, når han spiser. Lige helt roligt. Han var meget sulten. Det er sjovt, som han har fået klemt sig selv ind i den også. Ja. Jamen, jeg tror slet ikke, han vidste lige, hvad det var. Jo, du kunne sige tro. Han har hovedet på slangen. Derpå. Lad nu være med at røve i stolen, Simone. Så er det fat det. Ja, han er død nu. Ja. Der er ikke engang nerver med nu, som kan jeg se. Nu begynder han at snart synke. Hvad er han ved med det? Nu synker ham i mange dage. Så skal jeg lige finde noget. Han ser slet ikke også. Ja. Der er ikke noget blod. Der kommer slet ikke noget blod. Det er nu ved han her over ved de store klumpe. Åh, satan. Ja. Ja. Nu render han sig snart ud. Og så begynder han bare at synke. Ja. Han kommer ned næsten ned midt i slangen. Minibude. Det går lige 2-3 timer eller sådan noget. Så ligger musen nede i slangen. Skal slangen ned så langt. Så ligger musen hernede. Ja, det var sådan en bude. Ligesom den er æg. Han er æg. Går lidt langsomt med at synke ham.
Kun nu fra. Skal han ikke have en tår saft, han kører derovre? Ja. Jeg har filmet det. Bare stå video på. Jeg skal lige se, Musse, han forsvinder i gabet. Ja, det er han. På sangs. Der har været så tynd her og valsen. Hvis jeg vil lige. Ja, sådan her nu. Jeg kan sagtens se det herovre. Du kan se ham herovre. Niklas. Du kommer over og se. Kig den over. Kig den over. Du kan se, at han bliver tyk over halsen. Stik hovedet ned til. Hold da kæft, den blev syg. Det var pænt stærkere. Det går fint, skat. Jeg skal bange for, at han overtager dit navn. Dolken, det er altså ikke dig, der. En dolken. Du æder sgu ikke al maden. Al aftensmaden i en mundfuld. Jeg har lyst til så hug. Sådan en hug. De optager det til mor. Du ikke stå og fise her. Der kommer han an. Okay, der er det. Fuck, han tyk i halsen. Ja. Ej, kan jeg se, at spise banen herovre? Ej, hvor fedt. Prøv at se her. Ja, han har sunket med hele nu. Ej, hvor vildt. Ja. Det er Kom, så lidt nogle hus med dig. bare sådan det. Prøv at se, hvor retter han sig ud. Så han rigtig kan synke den. Men det er klart, at han er nødt til at se, hvor musen er død. Men så trætter han ham jo indeni. Og det er hårdt, det der, tror jeg. Jeg tror, det er hårdt. Du kan sige, at bror noget krudt, det tager ham 3 dage at komme så over. Ja. Det er sgu noget andet, mor, end... Ej, shit. Så, nu må jeg slå ham. Eller, kan du ikke se, hvor han bæver? Jeg kan se, hvor han bæver. Nu skal han nemlig bare lov at ligge. Så bliver de helt ude af det. Nu ser han. Den slår lidt tilbage. Den er helt andet nu. Ja, det er han. Ja. Den er helt herinde. Kan du se? Nu kan han bevæge halsen igen. Nu er han midt i slangen. Den er helt andet. Der hvor hjulet er. Ja, jeg vil se. Stop lige nu. Bare stop lige nu fra. Se, nu retter han sig ud, så han lige kan synke. Jeg siger. Stop lige nu fra. Jeg ser godt. Oj, han er tyk dernede nu. Åh, Ja. shit.